Så jeg fik den i fast. Så begyndte jeg den på 2 minutter. Og så tæller den jo ned 3, 2, 1, så er jeg sådan 1,57. No. Jeg tror, den er der nu. God damn it. Jeg tror, den er der nu. Fanden vil hente Emsen af? Har du ikke fået hendes sms? Nej, jeg skriver. Har hun... Hun har det også vores nummer, ikke? Hun skrev en sms til mig klokken 4:30 i morges. Og er hun syg? Hun skrev, hej gruppe, jeg sidder på hospitalet med min kæreste, som muligvis er blindtarmsbetændelse. Vi ved endnu ikke, hvor længe vi skal sidde og vente, inden vi får talt med en læge. Jeg tror desværre ikke, at jeg vil være til nogen hjælp i morgen, grundet søvnmangel og endnu en sen arbejdsnat. Hun må derfor beklage mit afbud. I må endelig fortælle mig, hvad jeg kan gøre for at hjælpe med projektet. Jeg har det rigtig dårligt med det, men jeg håber, I forstår. Jeg skal nok give den en skæld til næste møde, Emma. Jeg selvfølgelig forstår det. Ja, Emma, vi har valgt, at du skal klippe. Ja, Emma, vi har lavet lyden til Solalfjern. Så er den lige i filmen. Ja, men hun skal faktisk lave den der stille video. Fordi hun har kun billederne. Ellers så skal vi lave den sammen med den. Hvad for noget? Eller skal vi så ikke bare droppe det? Jeg har det der. Jeg har filmet havet. Jeg skal ikke bruge det, fordi det kunne være så fedt at få det lavet, ja. Jo. Kommer alle mine gode vibes herfra. Ja. Det er okay. Positivisme. Nå. Så nu har vi fundet. Hvordan finder vi ud af, hvordan vi skal klippe lyd